Tja, der ved, hvem der sender til det her. Det er meget alvorligt sag, det her. Det er velmenende mennesker, velmenende psykologi, jeg bliver spændt med på højere eller lavere niveau. Jeg læste også noget med, at specielt under pandemien, der har alle mennesker, de fleste mennesker, ændret personlighed. Eller udviklet personlighed. Sådan. Måske overvejende til det dårlige, med meget højere hastighed, end man nogensinde har gjort før. Specielt under pandemien er det nok ikke set før, at man har ændret sig så meget. Det kan være for alle mulige forskellige årsager. Alle sammen. Til det overvejende værre. Selvfølgelig også mig. Nå, det var et eller andet, der var forsket i. En anden engelsk artikel. Nå, engelsksproget artikel. Nå om det. Jamen, alle mulige velmenende mennesker, og sådan, når ens forhold er gået skud af mudder, altså nu stadigvæk er et forhold af en underlig afskygning, undskyld, så er det som om, altså, lige præcis, jeg ved godt, jeg ikke er mere exceptionel end alle andre mennesker på noget plan, men vores sag, den sag, jeg hentyder til min egen mand, er så alvorlig, fordi der er sket nogle ting, som er så uforklarlige. Og der kan det godt være, det er meget venligt og godt ment sådan, at man antager, uanset om man er moderne i sin tankegang, eller man er feminist eller traditionel, eller man er, at det var mig, der ikke kunne finde ud af at holde på en mand og sådan noget. Jamen, det er sådan, hvor meget man sådan bryder mig ned med mit ego og så videre, det er jo ret irrelevant, fordi, nå, okay, jamen, så kan vi grine lidt af det, eller tude over det, eller et eller andet. Det er heller ikke der, vi er nu, fordi, jamen, altså, nej, det er ikke en normal situation. Min mand har sat ild til sig selv, han har været stukket af, han har fået nogle brutale anklager fra et eller andet i noget nyhedsmedie, som har vist sig nok at være falske anklager. Han har været væk fra mig, forsvundet, og der er sket nogle meget alvorlige sager. Og det der er jeg bare interesseret i at få at vide mere faktuelt omkring, fordi de mennesker, jeg henvender mig til om sagen, de undviger at svare, og jeg tror, der er mange, der godt ved, hvad det drejer sig om. Så det er mere alvorligt end som så. Det er inden for psykiatrien, at man har overset faresignaler, og så kunne hjælpe med, efter tingene er sket, så benægter man afviser stadigvæk. Og der er så er der nogen, der vil tale jura rigtig meget med mig, men ja, så må de godt tilbageholde ham, og så skal de, og så må de godt udskrive ham. Skaden er sket, det er heller ikke lige det, jeg har brug for. Det er alt for udmattende. Det andet er, at man sådan, det er den ene måde, man griber den her sag an på, det er, når man vil håndhæve nogle regler, som stiller mig stadigvæk i en situation, hvor jeg ikke kan gøre noget som helst. Det andet, og manden er stadigvæk, han har en personlighed nu, som også heller ikke ligner ham. Han har en urealistisk idé, og så kan man bare flytte igen og igen. Og sådan, altså, hele landets økonomi er ved at krakke over hos egen og så videre, og regninger, og elregninger, og varmeregninger, og der er noget meget urealistisk, og der er ikke et menneske omkring til at gribe det her og sige, jamen det er jo helt galt. Altså, det kan jeg jo nok se, eller et eller andet, eller det kan du nok også, og hvordan vi hjælper bedst muligt. Intet, at han har kendt folk før, der ikke siger noget, og som ikke ved, hvad der foregår. Det andet er, det er sådan en med at gribe an på. Det er sådan den juridiske, sådan, det skal du, og så skal du undersøge det der paragraf. Prøv at høre, jeg er død træt. Jeg har også mistet min mor til Alzheimer under den her periode her. Til Alzheimer, ikke til corona eller noget. Men nej, til Alzheimer, forstå mig ret. Til Alzheimer, okay. Der var en forslugning, som ved en spisesituation, som fik hende på hospitalet, som senere gjorde hun død af lungebetændelse. Det er jo selvfølgelig en tragisk sag i sig selv, men det er jeg også nemlig drænet af forløbet med hende, også før vi flyttede herop til Nørrebrønd nu. Den anden måde, jeg bliver mødt på med det her problem her, det er, så er vi over i noget med, at nå, men du er også en af de der kvinder, der ikke kunne holde på din mand, sådan, du er også et nederlag, velkommen i klubben og sådan. Jamen det er man da sikkert nok. Men stadigvæk, det er jo ikke, han er jo ikke et wow, Mr. Player, hvis man sætter ild til sig selv, så har man det rigtig, rigtig dårligt. Og man har det nok også mere dårligt, end jeg kan forstå inde i mit hoved. Undskyld mig. Jeg ved ret meget om psykisk sygdom, om depression, om selvmord, om specielle tilstande. Jeg har også selv været der nogle gange i mit liv. Beklager, det er ked af mig at sige. Men det her, det er usædvanligt. Jeg vil ikke hæve mig over for andre, men man er ikke en amerikansk failure med how to keep him coming back, eller han bare roligt det. Han siger, nej, ved I hvad? Han er for god til at have det sådan her, og jeg er for god til at have det sådan her. Det er uværdigt for alle parter. Jeg har ikke behov for at få at vide, nå, var du heller ikke smuk nok til ham, eller sådan noget. Hold op med det der. Jeg er ved at blive vanvittig. Altså, det, jeg vil også gerne ud af det her et helt andet sted, hvor der er andre mennesker, som tænker ligesom mig selv, og som ikke går rundt og tænker på hele tiden, hvem kan få hvem, og hvem kunne heller ikke finde ud af det og sådan noget. Det er lavt.
Hvis det virkelig var det, der var problemet, så sætter man ikke ild til sig selv. Så bliver man enig om, at man ikke er hinandens bedste potentiale, og så finder man ud af noget andet, et andet sted hver for sig. Det har ingen gang på jord, det der er sket det her. Så psykologien omkring, at det nødvendigvis er kvinden, der er en failure, og er der nødvendigvis en eller anden, wow, altså, og det er, for det første er det ulogisk. Der er ikke nogen, der er mere svindelrisk end den anden i den her henseende. Der er ikke nogen, der er en større svinsk narcissist, ven, det er et kompliment eller en udskammende diagnose. Og jeg har heller ikke brug for timelange diskussioner med noget plejepersonale, som giver sig til at fortælle mig, at de har reglerne på deres side, og så kan man bare sidde der og se manden, og så en selv bare fuldstændig blive crashet. Så som sagt, det er nogle tredje ting, jeg har brug for. Uanset hvor søde og gode og velmenende folk er omkring mig. Uanset hvor søde og gode og velmenende man er, og man nu skal du også lære at tro på dig selv. Eller, altså for eksempel, så er det nu måske nogle gange mig, der rydder op i køkkenet, og så laver jeg handmad og sådan. Prøv at høre, vi har været sammen i næsten over 23 år. Det er heller ikke det, der er problemet, jeg må ærge dig. Det er ikke et dameblad, og det er ikke et juraforedrag. Det, jeg har mest brug for nu, det er, hvordan er det her gået til? Har nogen været til stede, hvor han satte det sig selv? Er der nogen, der ved, hvordan man kan sprede sig under de rygter i nyhederne, hvis det ikke er rigtigt? Og hvordan kan det være, at folk griner en op i hovedet, det kan de, men altså i telefonen, hvis man spørger folk på en redaktion, hvordan det er gået til? Det her, det er jo nogle alvorlige, det er jo nogle forbrydelser, det er jo nogle lovbrud. Der må være nogle mennesker, der står bag. Hvem man mener er for klog, eller for smuk, eller for klodset, eller for dårligt en kvinde, eller for maskulin, eller for feminin, eller for homoseksuel, eller for tyk, eller for tynd, eller for vred, eller for sød til et parforhold, og hvem der har retten på deres side. Det er lige meget nu. Der er sket nogle enorme forrådelser. Jeg skal have nogle konkrete oplysninger. Jeg skal have nogle konkrete informationer om det her. Det andet, det kunne man have løst på andre måder. Du er ikke min type, jeg er ikke din type. Skal jeg prøve at finde nogle... Skal jeg finde ud af, hvem jeg selv er? Skal jeg finde nogle andre interesser? Eller hvad skal jeg? Fordi vi er vel ikke desperate, vel? Og man går vel hele tiden heller ikke og tænker, er jeg wife potentiel? Eller hvem er jeg? Fordi det tager man på et helt andet tidspunkt. Er I klar over, hvad det er for en sag, vi har med at gøre? Jeg skal ikke skælde ud på nogen. Jeg skal ikke bebrejde nogen. Men det er en undvigelse af den anden verden. Det her, det er jo ikke noget, man kan sidde og sige, åh, fik du heller ikke over. Nej, kærlighedsliv. Jamen, er du klar over, det er noget meget alvorligt. Det er et meget alvorligt sygdomsforløb, og det er nogle svigt. Og hvem du ellers vil dømme som værende god eller dårlig til den og den, det er irrelevant lige nu. Jeg kan godt klare mig alene, hvis jeg er omgivet af nogle mennesker, der taler samme sprog, og så ser på verden på samme måde, som jeg selv gør, og ikke nogen, der bare vil. Altså, så er det rimelig ligegyldigt. Altså, det her, det er sygt. Det er sygt, og jeg skal have nogle helt konkrete fakta. Det bare handler om, at han vil have sin frihed. Det, der er foregået her, det er så sindssygt. Det er langt mere politisk. Det er langt mere seriøst. Gud i himlen. Jeg vil ønske, at jeg kunne få nogle svar. Og så ellers er der sikkert masser af søde, gode mennesker derude, der simpelthen bare ikke ved, hvad sagen drejer sig om her i vores tilfælde. Og ikke fordi de er dumme, vel? Hej igen. Jeg håber bare, at det bliver hørt. En gang for alle er nogle mennesker, der kan svare på noget meget mere seriøst. Undskyld. God dag. Ej.